Jeg vil nu bevise, at y-mærke lige med a gange y har den fuldstændige løsning y lige med c gange e, og så a gange x opløftet. Vi starter med at differentiere vores ligning y lige med c gange e, og så a gange x opløftet. Og når det differentieres, så bliver det y-mærke lige med c gange a gange e, og så a gange x opløftet. Vi stiller nu, for at gøre prøve, så tager vi vores differentieret herover på den ene side af lighedstegn, og så tager vi den her op på den anden side af lighedstegn, og så indsætter vi y på y's plads. Og som vi kan se her, så har ligningen y lige med c gange e og a gange x opløftet den fuldstændige løsning til den her differentialligning. Som vi lige har bevist, så har differentialfunktionen y-mærke er lige med a gange y, løsningen y er lige med c gange e opløftet i ax. Vi vil nu finde ud af, om det så er den eneste løsning. Vi tager differentialfunktionen og ganger med e opløftet minus ax på hver side af lighedstegnet. Herefter trækker vi højre side af lighedstegnet fra venstre side, og vi får nu 0 på højre side af lighedstegnet. Det her udtryk er det samme udtryk, som vi får, hvis vi differentierer udtrykket y gange e opløftet i minus ax. Og vi bruger så produktreglen, der dikterer, at først differentierer man det ene udtryk, og det andet være, vi får altså y-mærke gange e opløftet i minus ax, hvorefter vi differentierer den her del af udtrykket, og lader det andet stå, og får altså at y minus a gange e opløftet i ax. Det her udtryk er det samme som det her udtryk, og altså kan vi i stedet for det her meget lange udtryk nøjes med at skrive det her. Vi får så nu, at y gange e opløftet i minus ax differentieret er lige med 0. Monotonisætningen siger, at alle de steder, hvor differentialkvotienten er lige med 0, er f taget af x lige med en konstant. Og differentialkvotienten er lige med 0 alle de steder, vi har maksimum eller minimumspunkt. Her er differentialkvotienten lige med 0. Vi har altså, at funktionen er lige med en konstant. Hvis vi isolerer y i dette udtryk, får vi så, at y er lige med c gange e opløftet i ax, som også er det, vi gerne vil have. Og vi har nu bevist, at y er lige med c gange e opløftet i ax er den eneste løsning til differentialfunktionen y-mærke er lige med a gange